Hejsa! Vi har, som vi ved, danske buejæger, vi har jo altid haft brug for at bruge nogle blunts. På den måde, som vi jager på i Danmark, men så har vi meget vildt, som kan skyde med blunts. Og det er en evig diskussion. Skal man skyde med faste broadhead, eller skal man gå over til blunts? Har man været på jagt på en delave, og man har prøvet at skyde kaniner, så har man forskellige meninger om det. Andre, de har forskellige meninger om, hvad man skal skyde med, når man skyder fasaner. Men vi har alle sammen været henvist til den sædvanlige sorte blond. Nogle har eksperimenteret med skiver bag en almindelig viewpoint. Men nu er der endelig kommet et dansk produkt på markedet. Et dansk designet, men de påstår også dansk produceret. Og så er det jo godt. Så derfor så har vi besluttet på, at vi skal da afprøve det. Vi skal prøve at se det her, den her danske blond på to måder. Hvordan skyder den? Er den nøjagtig i sit skud? Og hvordan er dens punch? Fordi som vi ved, så er det kinetisk energi, vi skal aflevere med en blond. Vi skal helst ikke skære for meget. Men lad os prøve at se på det. Vi har her den danske lille opfindelse, der ligger ved siden af. Den danske lille opfindelse er ret sej. Den ligner lidt en jetturbine med nogle fine huller i. Og det er altså meningen, at luften skulle kunne passere eller ryge igennem her. Producenten siger, at den ikke fløjter, men at den flyver fuldstændig som en viewpoint. Det som alle broadhead-producenter jo lover. Men vi har tænkt os at teste det en lille smule. En almindelig traditionel blond i gummi. Og så den her nye dansk producerede stålblond. Lad os prøve at se, hvordan det går. Denne her blond her er designet på en måde, så den har en meget skarp kant her. Man kan nærmest sige, at den er skærende. Den er sygelig spids, og det er jo egentlig godt, hvis den skal fange en fjerdragt uden at slå for meget af. Så nu vil vi skrue den på, og så vil vi foretage to skud med almindelig pil, og det tredje skud med denne her. Og det er mere for at se nøjagtigheden, hvor meget skal vi korrigere, skulle vi helst kunne bruge den og smide den direkte på pilen, uden at skal begynde at stille på vores pilhylde eller skyde dem ind til det. Det er det, vi gerne vil jo. Så nu monterer jeg det lige på en pil, og så prøver vi at lave en præcisionstest. Så er vi klar til at affyre to pile. Vi tager to pile med almindelige viewpoints på, og så ser vi, hvor de sidder. Og så skyder vi den tredje pil til sidst, og så kan vi se, om den sidder inden for samme område, så vil man ikke behøve sig at justere for meget på sin pilhylde. Vi skyder med denne her Motive 6. Jeg har en 25,3 grams pil på, så der er lige lovlig meget fart på 70 pund. Men nu prøver vi alligevel, så har vi en måtte bag ved skiven, og så prøver vi at se, hvordan det går. Men hvis du bare følger med her, når jeg skyder det første skud. Og vi skyder et skud mere. Skal vi gå og kigge på det? Jeg kan se, at jeg skal have stillet min sigte en lille smule her op til bukkejagten, men never mind, de sidder okay samlet. Så nu vil vi gøre det, at når vi kan se, at de sidder lige til den ene side for den hvide prik, jeg sigtede på. Så lad os prøve en gang at smide blonden på. Nu hiver jeg lige de to pile ud først, og så ser vi, hvordan den sidder, når vi sigter på præcis det samme sted. Nu har jeg monteret den på pilen. Vi skyder med den her Bloodsport. En meget interessant pil, som vi har fået hjem. Der er en blodring på her, som er mere ru end resten af pilen, og derfor suger blodet bedre. Det ligger ikke op på de glatte faner. Det gør så også, at man er fri til at vælge, hvilken wrapping og hvad for nogle faner man vil have. Man skal ikke spekulere på, at man skal være hvid her et eller andet sted for at kunne aflæse blodet. Det kan man gøre her på midten. Ret smart. Men nu tager jeg lige et skud. Mm-hmm.
Som I kan se, så sidder den, den sidder faktisk ret godt placeret i forhold til, til viewpointsene og til træningsspidserne. En anelse mere til højre, men det kan være en menneskelig fejl, det ved jeg ikke. Det kan vi lige øve os lidt i. Men det første kig, vi nu har ind i, hvordan den fungerer som en blond, kan man jo se, at den gik ret dybt af en blond at være. Prøv en gang at komme og se, at den skød hele vejen igennem skiven her. Og ind i en gummimotte. Godt nok kun den ene lag. Men vi har både et ordentligt hul her fra den. Så skærer den? Ja, det gør den altså. Men om den afleverer den kinetiske energi, om det punch, der skal til, det synes jeg, vi skulle prøve at teste. Jeg tager lige et skud mere med den, og ser om den sidder igen samme sted. Den sidder præcis samme sted. Og nu tænker jeg på at gøre det lidt sjovt. Fordi efter vi har fået konstateret, at den sidder faktisk ret pænt, i hvert fald ude på de 15 meter, rent præcisionsmæssigt, så synes jeg, det kunne være skæg. Og prøve at se, hvordan punchet er i den, hvordan den kinetiske energi er i den, og hvor meget skade den gør. Det er selvfølgelig mest for sjov, så jeg har taget et par honningmeloner og en flaske rød vand. Vi ser, hvordan det går. Ja, prøv en gang at kigge. I fedtede i hvert fald godt ind. Ikke blod, men i honningmelon. Lad os se en gang på den her bandit. Hvad det var, der skete. Tja. Prøv at komme herinde. Kom tættere på nu. Så vi kan se, så fungerer den skærende del altså rimelig godt. Det er et pænt hul, vi har hele vejen igennem. Og på bagsiden lidt dum kugleagtigt. Så den slår altså et stort, flot, pænt hul igennem fuglen. Tja, så kan man jo vurdere, om det er den form for blond, man har brug for. Men med sådan et stort hul, jamen så jeg tror faktisk, den er rigtig god. Men lad os prøve en gang på noget helt andet. Ja, lad os se en gang. Den slår altså et rimelig stort hul, den her nye danske broadhead. Den nye danske blond og dansk produceret blond. Der står et pænt hul. Den skærer måske i min bog en anelse for meget i forhold til, at det skal være en boksehandske. Det skal være en blond. Det er jo et slag, den skal aflevere. Og det kan så også selvfølgelig gøre, at den gør det. Det kan jeg godt. Det får vi at se her, når fasanjagten går ind. Når i september vi skal til en delave og skyde kaniner. Jeg har i hvert fald tænkt mig at prøve dem. Og hvis den sender kaninerne om på ryggen med den hvide mave øverst, med et skud, så fungerer det. Men nu vil jeg i hvert fald prøve den, og nu har I haft en chance for at se, hvordan den fungerer. Både i præcision, men også i funktion. Så prøvede vi det.